Lars, det er en historisk dag for os her i AGF. Det er første kvindekamp her i Aarhus og på vores hjemmebane. Hvordan er det som landstræner at være en del af det? Ja, egentlig er det fantastisk. Jeg synes, det er utroligt vigtigt, i hvert fald for kvindefodbolden, at nogle af de her herreklubber, eliteklubber, superligaklubber, de kommer ind og er en del af det. De har en masse know-how, og man kan jo se her, at man også har en fantastisk infrastruktur, og Sears Park er et fantastisk sted at se fodbold, og det giver med det samme en god stemning. Så det er, jeg kan godt forstå, at man er glad her, ikke for resultatet, men for selve dagen. Nu er vi jo nye i alt det her. Hvordan synes du, at i hvert fald det, du har set i dag, nu har vi jo mødt nogle rigtig, rigtig stærke modstandere? Jamen, jeg synes jo, at man kan godt se, at der er lidt forskel. Individuelt har Fortuna måske lidt bedre spillere. De har jo også nogle landsholdsspillere, dem har jeg selvfølgelig kigget lidt på. Men jeg synes, som hold præsenterede de sig særdeles fint, har også nogle chancer, har også perioder med godt spil. Fortuna er lidt mere kynisk på de chancer, de får, hvor man skal bruge lidt mere, hvor man skal bruge lidt mere færre kræfter fra AGF for at gøre de mulige chancer til mål. Nu er det her projekt jo i sin spæde start, men hvilke tegninger er det, du ser for det her AGF-hold? Jamen det er klart, at det er også et ungt hold, som mange af holdene i kvindeligaen er. Men der er selvfølgelig udviklingsmuligheder. De savner måske nogle støtter. Nu Christina Ravn, som jo er holdets anfører, går i stykker med en alvorlig knæskade. Det er jo en bet. Samtidig er det også en bet, at to af de her profilerne fra sidste sæson, Olivia Holt og Janne Thomsen, er væk. Jeg håber, at det kan lykkes for klubben at holde på sådan nogle spillere fremover, fordi så er klart, så er perspektiverne langt bedre for holdet. Så på vores vegne, der er du fortrøstningsfuld? Langt hen ad vejen, altså lige på den korte bane, der må man selvfølgelig, der skal man kæmpe for at få pointene. Nu møder man dansk mestre, og man kan ikke se så store forskel, og det er måske også det, der er kendetegn for ligaen nu, at der er større jævnbyrdighed, og det kan man jo kun være glad for. Men man skal, AGF skal helt sikkert kæmpe for at få pointene, og hvis ikke det er Nordsjælland og Brøndby, Fortuna, det er nok der de andre kampe, der de skal sørge for at få nok med point.